Og selv det bliver 2-0 nederlag til FC Midtjylland. Hvad er sådan din umiddelbare reaktion på kampen? Ja, de var bedre end os. Fuldt fortjent. Vi spiller ikke op til niveau. Skal man have point over, så skal man gøre det. Men jeg synes heller ikke, at de var gode, men ja, de siger også noget om deres kvalitet, at de kan få 3 point på mindre gode dage. Anden halvleg så noget bedre ud end første halvleg. Hvad var det for nogle ting, I fik justeret i pausen? Ja, vi smider selvtillid på bolden, synes jeg. Vi turde holde mere fat i den, og skal man have point over, så skal man have længere passager på bolden. Det synes jeg, vi havde i anden halvleg, sammenlignet med første i hvert fald. Ja, lidt paradoksalt, så skaber vi lidt mere i første halvleg måske, end der på omstillinger, men det er et emne, vi skal tage op i næste uge og kigge lidt på. Man er jo aldrig tilfreds, når man har tabt, men det er jo et, som selv siger, et rigtig stærkt FC Midtjylland-hold, som også nu ligger rigtig langt foran i stilling. Har I alligevel sådan en følelse af, at I slapper fra med æren i behold, hvis man kan sige det? Nej, det synes jeg ikke. Vi vinder, eller undskyld, vi taber 2-0, og vi er ikke rigtig, synes jeg, så for alvor tæt på et mål. Ja, de laver altid mål, FC Midtjylland, og så skal man lave mål for at score herovre. Det formår vi ikke, så nej, jeg er ikke tilfreds med vores indsats i dag. Der er ting, der skal gøres bedre på søndag.